hvad så alle sammen derude? Ja, og det her det er en helt ny kanal, jeg lige har lavet, hvor jeg gamer og alle mulige ting, og ja. Og så vil jeg da komme i gang. Hvad fanden var det? Hej. Ja, og det er, mine bedste venner. Rasmus. Ja. Hvorfor er det? Kalder ham Rasser. Og jeg er Maxi Boink. Ej, bare Max. Og ja, vi vil starte med noget Tag It Let's Play. Yes. Har du en på dansk eller på engelsk? Som jeg lige skal lige tjekke. Du har den på engelsk. Okay, vi beholder den. Altså, jeg tager bare på engelsk. Jeg tager på dansk. Men vi skal starte med at følge nummer 3. Ja. Så... Jeg gør det op fra. Ja, det er jo. Jeg tager den ned fra. Dammit! Men vi har også lavet en faction. Ja, fordi vi hader nogle andre, de kommer og griefer. Og ja, og vi gør det ikke selv. Bare sådan, I ved det. Nej. Og grunden til, at vi hedder noget engelsk på YouTube, men hvis man er dansk, det er bare... Ja, vi kan godt lide engelske navne, det lyder så nice. Altså, ja. Og vi, spiller nogenlunde tit Minecraft og Tech og sådan noget, og ja. Vi spiller også Call of Duty og FIFA og alt muligt. GTA. Ja, det... Og vi spiller computer, Playstation og Xbox. Ja, og hvad var det nu? Ja, det var det. Bare det. Og ja, 3. Det her skide 3, det prøver at voldtage mig. Det er fint. Det er frækt. Kom nu, hug det. Sådan. 2, det er også fint. Hvor meget træ har du? Jeg har 16 stykker. Okay, jeg har 8. Ej, lad være. Max, jeg kommer lige op til dig. Ja. Hallo. Hej. Er det så klamt ud, når du croucher, så dine briller de går ud, eller dine øjne de går ud over dine solbriller? Og ja, som I kan se, jeg er en creeper, bodyguard creeper, og sådan her croucher jeg. Det er sådan. Sådan, dejligt. Der er en, der røver. Nå ja, ej, der er ikke op til fejl her. Mega træls. Hvor er det start? Sorry. Jeg fik et chok. Ja, sorry. Jeg fik et stort. Prøv at trykke kontrol. Okay, du har på grund af, at det er noget, jeg... Nå, det har alle. Det er fordi, jeg spiller på en Lenovo, der er ikke det samme tastatur som på en HP. Ja. Som Max spiller på. Okay, Ras. Jeg tror, at lige om lidt... Jeg tror, det er nok 3 lige for nu, i hvert fald. Jamen, vi går snart til at, finde et sted, inden det bliver nat. Ja, men... Inden monstrene kommer. Ja, men og vi havde tænkt om at bo i en mine. Eller ikke en mine, men i sådan en grotteagtig. I hvert fald under jorden. Okay, jeg begynder at lave et crafting table. Ved du godt, hvor det er, jeg er gået hen? Nej. Jeg kommer lige ned. Og bare sådan, I ved det, vi TP'er ikke. Måske nogle gange. Ja, hvis det er kun, hvis vi er langt væk fra. Okay, Max, ja. Okay, du er der. I kan godt høre mig. Altså, Ras, prøv at kigge på mig. Og YouTube, som I ser det.
Og jeg ser sådan ud fra bagfra, ligesom jeg gør forfra. Han har lavet sig selv. Max, jeg tænker, at vi skal lave nogle ressourcer her. Okay, men skal jeg så finde en slags... Et sted, hvor vi kan begynde at lave sådan en slags grotte, eller hvad? Skal det være sådan et godt skjul, eller... Ja. Under et slags træ, eller hvad? Okay, jeg har en idé. Hvem her? Ja, okay. Er det fint? Okay. Nu skal jeg bare lige... Og foran se. Den var ikke ret stor. Nå, hvor det var. Et andet sted. Nej, men jeg har en pickaxe til dig. Nej, men der var ikke ret meget plads, så lad os finde et andet stort sted. Hvor er du? Ja. Nå, lige bag mig. Okay, skal vi så tage... Jeg tror godt, jeg ved, hvor det er, vi kan bo. Skal vi tage her? Eller hvad? Ja, eller prøv at se her. Hvor er du? Ja, gik du ned på stranden? Ja, her, Ja, Max, her. lige her. Prøv at se her. Ja. That is a good idea. Skal vi så have sådan 2 havelåger-agtige ting? Og så en stige op, eller hvad? Nej, så laver vi bare iPhone her nu. Okay, kom ned her, hvor det er, jeg står. Nu kommer YouTube nok til ikke. Har du skruet din brightness helt op? Det ved jeg ikke. Det skal jeg lige tjekke. Synfelt. Er det den? Nej, det er videoindspilling. Ja. Ja, det har Der jeg. er jo lysstyrke. Gosh, der forsvandt min næsten. Vi gør lige. For mig skal det være normalt. Sådan. Okay, lad os... Vi gør bare lige sådan her. Din brightness, er den helt oppe. Ja. Og YouTube, måske der, i nogle andre episoder, så vil jeg måske spille med en anden texture pack. Ja, det kan kan måske godt være. Så! Okay, er det her vores hus, eller hvad? Indtil videre, og så graver vi bare rundt. Ja, men Må jeg få en pickaxe? Ja, så. Og hvor har I det svært fra? Det her ikke. Ultimate glitch. Og bare sådan, I ved det, vi spiller ikke med sådan en cheat, sådan at vi kan tage tingene. Det er bare sådan, vi kan se, hvordan vi laver den. Det bare prøv at trykke på en eller anden ting. Ja, jeg har lige gjort det. Okay, jeg går op og smider sværet væk. Skal det? Ja. Prøv, vil du gerne... Så er det snyd, YouTube. Har du egentlig bare noget normalt træ? Må jeg gerne lige få det, inden du går op? Banke. Årstid nat nu. Har du brug for noget, inden jeg går ned igen? Nej, det tror jeg faktisk ikke, vi har. På grund af, at jeg er i gang med at lave charcoal. Farvel, svære. Max, jeg gør sådan her. Jeg gør... Okay, jeg kommer ned nu. Nej, så bare, du skal tilbage til mig så. Okay, det her, det er et nødstilfælde. Ja, det er... YouTube. Vi er i gang med at bygge vores hus. Okay, og så skriver jeg bare lige til set home. Vi skal ikke sætte home i det samme sted home. Nej, men så claim her. Skråstrej F claim. Claimer det også det der over os? Ja, claimer alt også nedad. Claim. Hov, du er forkert. Ej, du har lige fået et stykke jord. Det skal jeg lige bruge. Bite. Det var ikke et. Skal jeg claim flere steder? Nå, det var lige det. Prøv lige, jeg går bare lige op. Bare lige hurtigt, Rasser, okay? Ja. Jeg skal nok selv bygge det igen. Så sæt home udenfor, og så kan vi komme derop og få noget træ. Jeg skal lige tjekke her. Står der ikke, hvornår, dit claim det er væk? Nej, det kan det ikke. Eller jo, hvis sådan at der står, at der er wildness igen.
Står der så ikke det er 16 blokke væk fra. Okay, der står wilderness her. Skal jeg også lige claim her? Ja. Mhm. Skal jeg det rigtigt nu? Så lægger mit... Nej. Jo, det gjorde jeg. Okay, ja. Raj, jeg sætter home dernede. Nej, hernede kan du bare sætte skrås, eller F-home. Så bare ovenpå der kan det bare være normal home. Ja. Det gør jeg altså senere. Skråstreg. Nej. Hernede. Skråstreg. F, set home. Så. Prøv. Skråstreg F. Jeg har sat mit home, hvad hedder det, Okay. i vores faction her. Og YouTube, jeg dræbte lige nogle skeletter. Og Det var derfor... det var imens Rasmus lige skulle installere Ticket. Og bare sådan I ved det, vi er ikke noobs til Ticket. Nej, vi kan kan faktisk godt Vil finde du ud gerne af... lige passe på, Max? Ja, undskyld. Det bugger hos mig. Vi er, ok gode til det, og vi har op... Max, lad lige være med at hoppe herovre. Jamen, det er fordi, det lægger. Der er allerede kun 1 minut tilbage. Hvad? Nå. Det lægger sådan, okay. Ja, lige nu. Og vi køber ikke noget fra shoppen. Nej, det gør vi ikke. Det er snyd. Og vi har også og vi har navngivet en maskine, der hedder... Og vi er røvhullet maskinen. Ja. Det er sådan, hvis du ikke har lyst til at gå hen til din kiste og putte det i, så... Ja, den maskine kender jeg godt nok, men vi har navngivet den. Og ja. Det er den der... Så bygger man sådan noget penisrør op i... Sådan lige op i røven. På, sådan en kiste. Er det ikke rigtig ret? Jo. Og ja. Men ja. Så. Det var vores hus indtil videre. Ja, men der er ikke særlig lang tid tilbage. Men vi afslutter ikke nu. Vi tager sådan lige 3 minutter mere. Ja, lad os bare lige. Lad os bare hovrester wilderness her. Der er jern der. Og snige. Jeg skriver det hele tiden forkert. Vil du også gerne have en stenpælis? Godt. Okay, der var tid ude. Nej, vi tager lige... Ja, vi tager lige... 5 minutter mere. En lille smule mere. Og vi gav lige hinanden. Max, du får lige en stenpælis. Nå, tak skal du have. Og mig og Rasmus, vi har faktisk været bedste venner siden, at vi begyndte at... Ja, lige siden vi mødte hinanden, faktisk. Ja. Første gang. Det er minder. Det minder. Shit. Og vi elsker bare at være sammen og sådan noget. Ja, lave YouTube også til jer. Det elsker vi også. Ja, selvom vi først lige begyndte i dag. Ja, men vi har jo også vores andre kanaler og sådan noget. Ja, de blev bare ikke til noget. Ja. Nej, undtagen en af dem. Det er sådan... Det er remake. Hvad sker der? Hvad sker der? Ja! Like. Hvad siger du? Vores gulvvasker, det var ud. Det ved jeg ikke, altså... undskyld YouTube, jeg kom lige til at mærke faklen. Skal jeg også... Jeg sætter bare lige mere. Nej, vi sætter dem bare her på gulvet. Okay, så gemmer jeg de der 2. Og synes du, vi skal sådan vente til at lave... Eller skal vi lave sådan noget rigtig pænt gulv? Sådan 4, normale stone? Eller skal vi lave sådan noget? Ja, det synes jeg. Okay. Så jeg laver bare lige, en ovn, så. Ja, men jeg begynder min. Ja. Men vi når nok ikke særlig meget Nej. i den her episode. Nej. Ja, det gør man aldrig på episode. Jeg har allerede fundet en min. Hvad? Lols. Nice. Okay, det er bare sådan her. Okay. LOL, Max!
Seriøst? Resten, det kan være vores maskinrum. Nej, det... Ja, vi laver sådan nogle forskellige etager. Eller rum, fordi man kan ikke ret meget lave etagen nede i jorden. Okay, jeg begynder at smelte noget sten. Ja. Nej, vi har jo ingen... Hvad hedder det? Jeg har nogen her. Nej, men jeg har også en ovn. Nå, men ja, du får bare lidt det. Så, Jeg har også 6. så har vi sådan en flot ovn. Så, 2 ovn. Og har du kul? Ja, ja. Hvor fik du det fra? Det er charcoal. Åh. Så får du også lige noget der. Og du får også lige mit sten. Dammit. Det skal jeg ikke. Wow. Og sådan. 1, 2, 3, 4. Ja, lad os bare gøre sådan der, og så sådan der. Så giver vi resten her. Og nej, i den, der er ikke single player let's plays på den her kanal. Nej, det er mig og Rasmus, der laver. Mm. You know. Friendship! Woo! Altså, kom lige her. Kom lige her. Altså, kom lige her. Friendship! Og hvor kigger du hen? Fuck. Det er sådan en fejl, der er med min Ja. PC. Hvor? Min PC. Vi deler som mange af vores ting. Ja. Det er fordi, vi sådan har begge har givet penge for den. Mm. Og ja, hvor vi har 5 stykker jern. Og cover, det kan vi godt bruge. Kopper. Det er det, Nå. vi skal bruge til kabler. Nå ja, de er så dejlige kabler. Bum. Der er masser af det. Så putter vi lige noget træ ind, så det kan blive til det. Jeg har 3 cover. Eller hvad? Det kan det. Nej, det er den her, man skal putte ind. Jeg bruger lige noget af vores træ til charcoal. Nå, men det var også det for den episode. Ja, og Jeg kommer ja, lige op. det her det er sådan, vi slutter i hver eneste episode. Bum. Okay, jeg går herhen. Vi sidder sådan her. Ja. Oh. Ja, men så har mig og Rasmus noget at sige. Vi håber, I har nydt den her lille Tekkit-episode af mig og Rasmus. Og ja. Vi håber, at I vil like og subscribe og kommentar til os. Og ja, så siger vi bare tak for at se med. Og eller hvordan skal vi sige farvel? Tak fordi I er så med, og yeah. Peace! Hej.